fodboldkamp, hvor der bare ikke kommer til at ske noget som helst. Peter Kær, du har lovet simpelthen at forudsige, hvordan den her kamp kommer til at forløbe. Okay. Ja. Jeg kan starte med at sige, at vi starter om få sekunder. Nej, det er en fodboldkamp, synes jeg, som er meget uforudsigelig. Den er dyr, den der. Og især fordi det er Kaká. Hvis han lige kan få den ned i græshøjdebolden, så har han rakettens fart her. Det får han ikke lov til. Hælen, fikst, Due. Og et rigtig godt OB-forsøg her, kontraspil. Vi kan se, at bolden glider fint hen over græstæppet, fordi den er vandet. Så det er der ikke så mange undskyldninger andet end, at det er to gode hold, der er ved at sætte hinanden skakmat. Og det er altså gået ud over det etablerede angrebsspil, hvor begge mandskaber har haft meget svært ved at producere målchancer. Godt sparket og godt hættet ind. Jallo. Jamen, han er derinde, altså de gange, de har fået bolden ind i feltet, selvom han er her, der er flere derinde. Der er han også Jallo, selvfølgelig, men... Ja, det er... Ja, godt svæv, han får det. Ja, det er, han tager lige, tror jeg, toppen af overlæggeren her. Og Brøndbys bedste mulighed, der falder her. Godt og vel 7 minutter før pausen. Skåret i den forrige, og for tre kampe siden mod AGF, hvor han blev skiftet ind. Osman Jallo. Nu er han lige ved at gøre det igen, og det bliver sin 7. Liga-træffer. Kaká kommer foran her, de står i vejen for en anden. Kaká! Og så er det suverænt kommet tilbage af Fons Lebrygge. Men den er blevet vandet, og det snyder Jakob Bertelsen. Og det er derfor, han undervurderer simpelthen situationen her. Der shooter den lige. Kaká er i fart, og han er faktisk heldig, at han ikke får lavet det strafspark, Jakob Bertelsen. Og den der, så redder rutineret forsvarsspiller den. Lidt mere urutineret Jakob Bertelsen. Og Slebrygge der. Som han også var en god mand for Brøndby i sæsonens første kamp mod Aalborg Gentofte. Der scorede han jo begge Brøndby-målene. Og her er det en anden vej. Og det er Jallo, der følger trop. Efter Thomas Rasmussen har udnyttet. Jeg tror, det er Bølund, der bøffer der. Der var gavebud for lidt siden nede i Brøndby. Forsvaret nu er der det i den aalborgensiske ende, og det bliver i den grad straffet her. Ja, det er selvfølgelig, han vil lægge den tilbage til Kajim Sasa. Lad os prøve at se den her, ikke? Den lange skifte her fra Gislason, og så Bølund, han vil hætte den hjem. Han kan egentlig bare løbe videre med den. Sasa redder i første omgang for Thomas Rasmussen. Men den der får slet ingen fart i, og det er faktisk godt læs her. Ja, det er det, fordi ja. Man kan næsten se det på ansigtsudtrykket på præcis. Thomas Rasmussen her. Han tager chancen. Han er tidlig offensiv spiller, Thomas Rasmussen her, så han ved godt, hvad der vil ske i den her situation. Og så er han derinde, Jallo, fortjent, at det er ham, der skal score for Brøndby, hvis der er nogen, der skal. Og nu er jeg så op på lige så mange mål som Morten Duncan Rasmussen. 7. Det er ikke så tosset en mand, som selvfølgelig overvejende har været brugt som indskifter. 5 minutter til pause. Der er nemlig der 2 til. Og lidt ophold i spillet. Kondeli, god plads at løbe på. Køleren kommer halsende. Ind i forsvaret slider de 2 mand og skyder kompetent op. Og venstre side, der i Kondeli har fundet ud af, at der er lidt plads. Og Karl ligger af skade. Nå, det er godt spillet. Indholdsen. Og det her. Johansson med et giftigt forsøg her. Og vi får et indkast og luk. Første halvleg ned på en første halvleg med stor jævnbyrdighed. Men ikke desto mindre en første halvleg, hvor Brøndby kan gå til pause med den 1-0-føring, som Jallo er så sikret for lidt siden. Lars Christoffersen, kampens dommer, har haft en relativt fredelig første halvleg. Og det er ham, der her flotter i gang til de næste 45. Nu kommer stærkt ud til anden halvleg, Enevoldsen. Kaká. Når de runder, det er rigtig godt lavet her. Enevoldsen! Super angreb og super målmandsspil af Stefan Andersen. Ja,
virkelig, virkelig flot, det Kaká laver, da han lægger bolden tilbage til Enevoldsen her. Fantastisk flot angreb. Og mål. Chancen her. Ja, det er de to kantspillere, de samler de samme side, og så Kaká vipper den lige ud. Og det, der er godt her, det er selvfølgelig måden, han læser den. Vi kan faktisk se, at han kan kun, hvis han vælger at sparke med højre inderside, sparke den side, og det ser Stefan Andersen. Han kan simpelthen ikke træde kroppen så meget Enevoldsen, han kan få den modsat. Den aflevering er god. Men vi kan se, at han kan simpelthen ikke dreje modsat. Luke Shelton, jamaicaneren. Thomas Rasmussen. Farnerud. Og det er Holmen. Nej, den bliver sparket lige ind på. Patrick Christensen der. Stor, stor Brøndby-mulighed. Det er den, der var fra. OB mest på bolden nu. De leder efter nøglen. Hvor kan de komme igennem? Det kan være, det kommer her. Og det er en frem til hurtigt Shelton. Stefan Andersen kommer godt ud, og så skal der skydes udefra. Nej, det tør bøle, og det her. Stefan Andersen var altså udenfor. Kaká til Johansson. Og derovre. Due. Og Brøndby fansene går den lettet op. Det er også fordi, det er sådan en, man slår sig på. Men den der chance at tage det. God timing, og det er vigtigt, at han når ud selvfølgelig, Stefan Andersen. Det er farligt, tror jeg. Jallo kæmper om bolden med Beecham. Får fat i den her. Det er rigtig godt lavet spidsvinkel. Han er nødt til at aflevere bagud 2-0. Jan Christiansen, der ikke har haft nogen store aften, punkterer definitivt kampen her. Og Jallo endnu en gang i en hovedrolle. Bedste mand hos Brøndby. Der er ikke et sekund i tvivl om Beecham. Der må vi nok sige, at han ikke gør sit arbejde godt nok. Og nu Beecham her, hvor jeg synes måske nok, den lange bold her, den skal han håndtere bedre. Men den får ekstra meget fart. Han når ikke helt ned og kan clear den. Jallo kommer imellem bolden og modstanderen og bevarer overblikket. Jan Christiansen, som vi sagde i det sidste kvarter, har ikke været ret godt for ham. Ja, så gør han det, som selvfølgelig ændrer syn på de ting. Scorer et mål og i hvert fald meget tæt på at afgøre det her til Brøndbys fordel. Men Jallo, jeg giver dig ret, Carsten. Han har fået meget ud af lidt. Og det er en kendskærning. Brøndby med flere sejre i træk. Ubesejret nu i 5 i streg. Og de har altså ikke lukket målet ind. 3 gange 2-0 har de vundet.